efterår, hvor det er i stedet for at kigge foran. Det er en dårlig vane, ikke? Jo, det er en rigtig dårlig vane, fordi man mærker ikke, hvor man har det. Så kommer du frem. Så slapper du lige af. Så der er mig. Og så løser jeg. Det kommer jeg bare her. Og det er bare med, at det er der rundt. Så er det meget bedre, hvis du så bruger mit ben til at ned fremad med, ikke? Det er den der stemme. Okay. Fordi så er det at lære at svare på stemmen i stedet for dine ben. Så vil jeg hånden noget til dig. Og løfter hånden noget af det. Han skal lige i gang. Lige bevæge hånden. Sådan. Og så væk igen. Kig op. Nu gør man det efter, hvor han er. Og når kigger han altså meget bevæger, så løfter du og væk, og han bliver ud. Det er meget forkert. Okay. Det er bare lidt okay. De har ikke svært at styre, hvor meget energi de bruger lidt. De bruger meget energi til at starte, men det er lige, at jeg lærer ham, at